Hej, skat. Hej. Jeg har været hos lægen. Ja. Jeg har en forhudsforsnævring. Hej, far. Hej, Frank. Det var sgu da hyggeligt. Det var da en overraskelse. Hej med dig, du. En stor dreng. Hej med dig. Ja. Ja. Jamen, velkommen til. Ja, tak skal du have. Jeg er jo kommet med firtoget. Ja, det er du vel. Fra det mørke Jylland. Ja da. Ja. Nå. Ja. Men hvad fanden er det, du siger? Du kommer råbende ind her og siger, at... Ja, jeg skal have en omskæring. Skal de så til at skære den bitte stump der? Jamen, man er vist nødt til at lige nappe forhuden simpelthen. Men bare de ikke napper for meget, fordi Franks mor og jeg synes, Frank havde den mindste tissemand, vi nogensinde havde set. Det kan godt være, at den har vokset sig stor og stærk, det ved jeg ikke. Det har den. Har den det? Ja, den er meget stor. Det må jeg spørge mere om. Vi var da bange for, at han ikke kunne føre familien videre. Nå. Så lille var den. Kan vi ikke få en øl, skat? Fejler nu ikke noget, Niels. Gør den ikke det? Ja, det var også rart. Niels, er du sulten, eller? Nej, fordi jeg sad i spisevognen der og fik... Nej, faren skal vist videre, tror jeg. Nå ja, men jeg har fået lov til at sove en nat. Nå, okay, jamen det er godt.